Fjordhesten stammer fra Vestnorge, og det er de norske fjorde, der har givet den sit navn. Fjordhestene har man kunnet finde i Danmark i mange hundrede år, men i starten af det 20. århundrede gik det stærkt, og mange fjordheste blev importeret fra Norge. De blev populære i landbruget, hvor man satte pris på en nøjsom, stærk hest med et godt temperament. De gamle traditioner med pløjning dyrkes stadigvæk, dog nu mere som en sport, hvor præcision og teknik er vigtig. Med moderniseringen af landbruget blev behovet for arbejdsheste mindre, men fjordhesten er stadig populær som ride- og kørehest. Med sit gode temperament og stærke bygning egner den sig godt som familiehest. Fjordhesten findes i 5 anerkendte farver. Fra venstre ses her en rødblak, guldblak, grå, gul, også kaldet brunblak, og til højre en uldsblak. I dag er fjordhesten hele familiens hest. Den kan håndteres og rides af både børn og voksne. Der afholdes hvert år fjordhestestævner rundt omkring i landet, hvor der konkurreres i dressur, spring, kørsel og terræn. Terrænprøven er udviklet særligt til fjordhesten. Inden for Fjordhesten Danmark konkurreres også i allround, som er en disciplin, hvor den samme hest går dressur, spring, dressur og forhindringskørsel. Fjordhesten er også at finde til distanceridning, trek og militærstævner, hvor naturhesten virkelig kommer til sin ret. Fjordhesten er med i toppen inden for kørsel på tværs af racer, både i Danmark og internationalt. Fjordhestens styrke og gode temperament gør den velegnet til rideterapi. Den gode skridtbevægelse sammen med arbejdsvilje og tålmodighed er vigtige faktorer for en god terapihest. Avlen og sporten skal gå hånd i hånd. Derfor er et tæt samarbejde mellem avlere og brugere vigtigt for den videre udvikling af fjordhesten som race. Der holdes avlsarrangementer som følskuer, plageskuer, hoppekåring og hingstekåring hvert år. Sammen med hingstekåring afvikles championater. Gennem de sidste 50 år har man ved målrettet selektion ændret arbejdshesten til en mere elegant hest, der er velegnet til sport, og hvor det gode temperament er bibeholdt. Fjordhesten hører under betegnelsen småhest og bør ikke overskride ponymål. Fjordhesten Danmark er en landsdækkende forening, der arbejder med fjordhesten i avl og sport. Der afholdes større stævner, blandt andet DM, nordiske mesterskaber og EM. I hver landsdel er der en lokalforening, der udover at samarbejde med hovedforeningen, afvikler arrangementer i dit nærområde.